3, 2, 1. Og du er på, Plet. Plet, jeg kan forstå, du har læst det her Champions League-blad. Lad mig lige få det lidt. Plet, hvordan var det at læse det? Ja, nu kan jeg lige sætte det til ret. Hvordan var det at læse det? Ja, men det var løgn nok. Der var jo nogle klistermærker i. Altså, der var så som Brianna, der ville vilje, og de var bare som nogen af i hvert fald, og ham det er Romas mål, men han var der, og der var, altså, det var meget sjovt, fordi jeg har ikke fået nogen værter Bremen endnu. Hvordan synes du, at fodboldbladet er sådan generelt? Og det er jo noget sådan noget pisse, når Champions League det er over, men så er det meget godt. Så er der også noget pisse, at når der er sådan nogle transfer, for eksempel som Robbie Keane, han er jo lige skiftet til, hvad var den videre? Aston Villa, ja. Aston Villa, eller hvad det? Hvis det er, hun skulle nok blive han. Så er han stadig eller Fernando Torres. Du kan ikke lide Torres. Nej, det er i orden. Pletter op. Pletter. Plet. Du er i hvert fald i sammen. Ja. Men nu har jeg lige slået op på en eller anden tilfældig side. Og den anden på Manchester United. Kan du godt lide dem? Du har da i hvert fald samlet mange på dem. Ja. De er jo røde. Jeg kan bedst lide dem, der er sorte. Og hvide. Så som Valencia. Ja, de er jo også okay så. Men er der også andre, der kan lide? Ja, de der glasker. Nogle der. De der glas. Nå, nu har jeg slået op på Barcelona. Hvorfor har du ikke samlet mange ind der? Nej, men jeg synes sgu at de er gode, altså. Det er faktisk ja. Hvorfor har du samlet ind på FCK? Jeg troede, du holdt med OB. Ja. Det er det, jeg skulle sige. Men jeg havde det sådan, at jeg kunne godt lide FCK. De repræsenterer Danmark. Ja, Plet. Hvad er det, der yndlingshold i Champions League? Det var nøjligt. Det skulle da. Nej, det skulle da. Det skulle hjemme her. Det var nu helt Barcelona. Nå, Plet. Vi ses. En tjeneste. Hvad er det? Kløj mig i røven. Plet, vi ses. Siger jeg til mig selv, men det er meget mærkeligt.